Hvad fanden var det for en lyd? Det lyder sgu da mærkeligt. Så kommer herindefra, tror jeg. Hey, hvad fanden? Thomas, hvad sker der? Hvad sagde han? Hey Thomas, hvad sker der, Thomas? Jamen, der er en eller anden, der har røget ind i mit studie. Jeg aner ikke, hvad han laver. Ham her. Kom, I skal have ham ud herfra. Hey, prøv at slappe af. Jeg skal lige have hætten af. Hey, Sunde. Det er sgu Sunde. Sunde. Sunde, hvad laver du her? Ja, studiet jo. Det er jo ikke NBA, det hører til på en Playstation. Vi skal se os tilbage. Jeg skal stændig tilbage i studiet. Jamen, vi har jo lavet et eget program, altså fra Los Angeles. Det kommer snart på Lego 4. Det er jo ikke nok. Det er ikke nok studiet. Skal studiet tilbage igen? Nej, det er så meget. Det er så for meget. Du skal ud. Steffen, vi skal have ham ud af det. Du må hjem og spille noget Counter-Strike, altså. Kom her. Stanley! Smid ham ud. Ja. Vi kan Stanley var god. Du må hjem til den der PC'er der, ikke? Ses, mand. Håbløst, mand. Det er mit studie. Det er det sgu. Det er dit studie. Skal vi ud og spille shoot som hoops, eller hvad? Nu er jeg varm. Eller hvad man siger. Hold da kæft.